en lille lynguide til, hvordan man bliver biskop. I vore dage, der er det jo sådan noget kedeligt noget med kandidater og stillerlister og valgrunder. Men i gamle dage, der gik det anderledes til. Legenden fortæller, at man bare skulle gemme sig inde i en gåsesti, og hvis gæstene så skrabbede op, ja, så var man biskop. Ja, sådan der. Så, upti. Mikkel, nu er du biskop. Perfekt! Sådan. Vi ønsker jer alle en dejlig morgensaften, og håber på, at I vil se med igen til advent, hvor ekspertpanelet kommer med gode råd og staldtips.